fra YouTube, og velkommen tilbage til noget mere Minecraft episode 2. Og vi fandt noget diamond, mens vi ikke filmede. Jeg tror nok vi skulle lige have filmet det. Ja, det var meget, men det var også lige inden vi skulle spise, så der har vi lige et lille problem. Så ja, jeg håber det er i orden. Og vi har ikke brugt Knud. Til alle jer, der siger, at vi bruger Knud, I kan bare tie stille. I kan bare fuck af. Kan bare fuck af. Vi har ikke brugt en eneste snyd til det her. Nej, vi cheater. Og de lå selv i vandet, fordi vi har lige fundet de her. Der er mange. Nej. Ej, nu dør jeg. Jeg ved godt, det var lidt galt at gøre, men sådan er det. Jeg kan vise jer, hvor diamanterne lå. Der var en, der lå der. 2 af dem lå der. Og så lå en af dem lige derovre. Og så vi vil ved med, at der ligger nogle diger her. Ja. Vi har ikke prøvet at se det. Og vi har først lige lavet en spand vand. Fuck, jeg lagger. Jeg lagger lidt, det må I meget undskylde. Det er fordi, jeg ikke har verdens bedste computer. Men han har en OK computer. Ja. Jeg lægger bare lidt, når jeg placer det her vand her. Det må I lige lemme. Og hvis I ikke har set Robin Samse, så vil jeg sige, at I skal se dem. Ellers er I noobs. Fordi de er virkelig gode. Bare grav en lød. Send noget vand. Og så grav en. Ja, og så bare mine. Jeg er lidt kvikbyt. Jeg kan næsten ikke holde den op mere. Du behøver heller ikke filme det her, det er kedeligt. Okay, vi stopper lige med at filme, fordi det her det er kedeligt at se på. Så kommer vi til baner, og vi har filmet færdigt, eller når vi har hakket færdigt. Vi ses YouTube.